Kom så, Jesper. Stærk her. Kom så. Super. Sådan. Det er åbent for Jesper. Kom nu. Godt, Jesper. Kom så, Jesper. Ja, stenhård her. Squat. Kom her. Ja, sådan der. Ud og stå godt her. Kom nu, Jesper. Kom så, Jesper. Squat mere. Dybt der. Ja. Right. Over i kroppen. Stop. Mød den. Bliv ved. Pres. Kom nu. Right. Ja, kom her. Stop. Kom her. Bliv ved. Kontroller den. Bliv ved. Sådan. Pres. Trykke. Bliv ved. Kom nu. Bliv ved. Right. Ja, stenhård her. Kom nu. Stop. Kom her, mød den. Bliv ved. Pres. Kom nu. Trykke. Sådan. Down. Sådan. Ja da. Down. Lidt for Jesper. Kom så. Kom her, Jesper. Kom her,